Det klokken 9.30, at vi er klar til at lette, og det fire fly, og vi kommer til at lette med 15 sekunders mellemrum. Vi skal støtte det NATO-bidrag, som foretager air policing over de baltiske lande. En opgave, den bliver varetaget af Polen, men man på politisk side så besluttet, at det bidrag skal forstærkes. Og det er så vores opgave at indgå i den forstærkning med 4F-16. Nu du siger air policing, hvad er det helt praktisk, jeres opgave består i? Som navnet antyder, så er det politi fra i luften. Så betjentene på jorden, de kan naturligvis ikke varetage deres arbejde derop, så det gør vi ved hjælp af fly. Og det arbejde, det spænder egentlig bredt, lige fra afvisningen af fly fra landets territorier til at assistere fly, som har været et problem for sig. Vil det sige, at I stort set hele tiden vil være ved den russiske grænse? Det forholder jeg mig faktisk ikke til. Det er ikke min opgave at forholde mig til det. Det må spørge politikerne om. Vi skal overløse opgaverne, det gør vi, så godt vi overhovedet kan. Og vi spiller kæmpe sådan, at vi løser bare opgaverne. Hvordan forbereder man sig til sådan en opgave som den her? Den forberedelse er sådan set noget, der sker løbende, fordi det er en del af vores træning, den opgave, vi skal overløse der. Så det er sådan set ikke noget nyt for os. Så man kan sige, at vi var beredte, da vi fik at vide, at vi skulle afsted. Det er jo en grundlæggende del af vores træning. Det her det er noget, vi gør herhjemme også. Vi foretager air policing hver eneste dag herhjemme. Så det er egentlig noget, der ligger dybt forankret i vores træning. Rent internationalt er der jo lidt et intenst klima, skal vi kalde det, lige i øjeblikket. Er det noget, som påvirker dig, når du skal ud på en opgave? Det er ikke op til os at forholde os til Ukraine. Vi er derovre for at støtte air policing i Baltikum, og hvad der foregår i Ukraine, det er det politiske problem.